ved ikke, om man kan sige det generelt, men jeg synes, det er sygt vigtigt at kende sine svage sider og sine skæve sider og sine udfordringer gang. Snak er en lille virksomhed, som kæmper for de gode venskaber og de gode snakke på dagsordenen. Og det har vi gjort et års tid nu, blandt andet ved at udgive kortspillet Snak. Og nu, ja, der skal vi på nyt eventyr. Vi er nemlig ved at lave en bog. Det er en bog om venskaber, hvor en masse folk har sagt ja til at dele deres erfaringer og glæder og udfordringer ved deres venskaber. Og vi håber, at dem, der læser den her bog, vil blive inspireret til at se nye sider af deres venskaber og opdage nye værdier og kvaliteter ved deres egne venskaber. Det gør, altså vi husker at afbryde det at have det sjovt, fordi det kommer faktisk meget naturligt, fordi vi er så nørder begge to. Ja, vi kan fjolle afsted med vores interesser. Ja, vi har nok interesser at dele til at kunne os ind i et sommerhus i et år, og så bare dele interesser. Ja. Så så på den måde, så skal vi huske at sige, hvordan går det forresten? Ja. og de der ting derhjemme, eller det der lige, det du sagde sidst, eller sådan, det der med at lige spore hinanden ind på det. Vi håber virkelig, at den her bog giver folk mulighed for at fokusere endnu mere på deres venskaber og dyrke deres venskaber endnu mere. Hvis du vil vide mere om Snak, så gå ind på snakspil.dk, og ellers så gå ind på boomerang.dk/snakbogen, hvor I kan støtte tilblivelsen af den her økonomisk, og på den måde også få en masse ting tilbage.